Søren Pedersen, en vinteropstart, hvad er det for dig? En masse hårde træninger med lange løb. Som regel er det lidt kedeligt, og det er ikke rigtigt sådan noget, man sådan rigtig ser frem til. Men det er jo klart, at vi skal have bygget en form op, så vi er klar til foråret. En god vinteropstart, hvad kan den indebære? At vi både får, ja, som sagt, får bygget en god form op, får spillet med nogle gode træningskampe og får ligesom prøvet de ting, som vi vil gøre til turneringen, den starter. Nogle spilsystemer, der skal spilles ind, og nogle relationer, der skal spilles ind. Så en masse gode træningskampe. Det er en længere periode uden kampe, hvor man kan sige, at der er noget på spil pointmæssigt. Kan der være en fordel i det? Ja, det synes jeg. Man kan få prøvet en masse ting af. Man kan få øvet lidt noget, som man måske ikke lige vil gøre i en pointgivende kampsituation. Ved at der ikke er noget på spil som sådan. Men man vil selvfølgelig gerne gå ud og vinde de her træningskampe, så man også får bygget selvtilliden op.